Vi er kommet til det 12. trin, og det er det sidste. Jeg håber, du har været med på turen her, og jeg håber også, at den har betydet en forandring hos dig. At du har trådt nogle nye skridt ind i frihed. Det 12. trin, det er missionstrinnet. For det første handler det om at tage de ting, som vi har lært, de principper, vi har arbejdet med, og bare bruge dem hver eneste dag i livet fremover. Og for det andet, så handler det om at give det videre. Og så tænker du, åh nej, ikke det der give det videre, evangelist noget. Det er simpelthen ikke mig. Det går ud over min komfortzone, og jeg bryder mig ikke om det. Men hvad nu, hvis det var knap så kompliceret? Hvad nu, hvis du bare skulle videregive den her frihed? Eller den her hjælp, som du selv har fået? Jeg tror egentlig ikke, der er særlig mange mennesker rundt omkring dig, som du ser i nød, eller som du ser i dårlige vaner, bundet op af ting, som du tænker, dem vil jeg ikke hjælpe. Jeg tror faktisk, gerne du vil hjælpe, og jeg tror faktisk, at 12 trin, de her 12 trin, er en fantastisk måde at hjælpe mennesker i frihed på. Så det vil være min opfordring til dig, sæt dig ned, kig rundt inde i dit hoved på de mennesker, som du kender, og tænk, hvem kunne egentlig have glæde af 12 trin ud i frihed? 12 trin til at få brudt med destruktive mønstre. Og så kommer der til, i hvert fald i vores kirke, men også i andre kirker og foreninger, at være 12 trins forløb. Og så tager du og inviterer dem ind til sådan et. Og jeg er overbevist om, at de skal få lov til at se en forandring. Og at du får en bedre ven ud af det. Så Gud velsign dig til at leve i det, du har lært på de her 12 trin. Og Gud velsign dig også til at give det videre, sådan at andre kan få glæde af det, som du har fået glæde af.